Her er musklen afslappet, og aktin og myosin overlapper kun lige akkurat hinanden. Transmitterstoffet acetylcholin skal ind og påvirke sarkoplasmatisk reticulum, hvilket medfører, at calcium udskilles til cytoplasma og derefter kan binde sig til myofilamentet troponin. Dette betyder, at troponin ændrer sin struktur og skubber til tropomyosin, så myosinhoderne kan binde sig til aktin. Tropomyosin bliver repræsenteret som nogle lange silkebånd mellem de små runde aktiner på tegningen. Troponin er små ovalformede cirkler, som både ses for oven og for neden af aktinet. Myosinhovedet er den lille cellelignende ting, hvor der står ATP ud for. I fase 2 skal der bruges et fosfat til ATP, for at myosinhovedet kan binde sig til aktinen. Det vil sige, at der udskilles et fosfat. I fase 3. Myosinhovedet har bundet sig til aktinen. Nu er der kun ADP tilbage. Fase 4. Grunden til, at ATP blev brugt, var at sætte nikkelmekanismen i gang, så musklen kan kontrahere, det vil sige bøje. Det ATP, der er tilbage, diffunderer ud til mitokondrien, hvor det skal lades op, og via glukose og ilt bliver der dannet et nyt ATP. Der skal bruges det samme ADP og et P til at danne et nyt ATP. Den sorte lange streg, der ses ude til venstre, viser, at i fase 1 skal der bruges noget ATP, for at hele mekanismen kan sættes i gang, og til sidst ses, at ADP diffunderer ud. Myosin er trykket så meget i aktin, at de nu overlapper hinanden helt, og musklerne er dermed trykket sammen.